starte med at sige... Det er godt snak, det er bare 3, 2, 1. Vi skal på græs. Ja, hvad? Velkommen til Hej Matematik TV. Det er sommer. Hej. Okay. Mm. Og vi skal på græs. Det bliver fedt. Rundt at spille. På græs, det er noget, man siger, når man går fra klubber. Vi har jo spillet hele marts måned jo på klubber rundt omkring i Danmark. Spillesteder. Spillet Danmark tyndt. Og det har været fedt, synes jeg. Især at se, at de ting, jeg ligesom satte i søen sidste år, har båret frugt i år. Jeg synes, man har kunne se, at du ligesom har lært af de ting, jeg snakkede om og fortalt dig. Men det kunne jeg faktisk godt tænke mig at snakke om. Fordi jeg synes ikke, det har været specielt fedt at spille her i marts. Hvorfor? Jeg har bare ikke haft det særlig godt. Kan vi ikke tage det så senere, i stedet for at sidde her og spille andre folks tid med, hvad du lige synes? Jeg så hellere, at du skulle tage og se på det. Men du har jo aldrig tid til at rigtig snakke om noget. Hvad er det? Det er ligesom bare, så fortæl, det hele skal være på din måde. Hvad er det, der er galt? Jeg tror bare godt, at vi kunne have det bedre sammen, i stedet for, at det skal være på din måde. Altså, for eksempel, så står du og sætter tape på scenen for at fortælle mig, hvor jeg må gå til Nicolai, scenen. Hvis du havde frie tøjler, så havde du bare igen banket, og så havde du løbet rundt på scenen. Hey, altså, hvis du skal op i level 2, nu, lige nu så er du nede på level 5. Du skal ud i år, når vi kommer på græs her på sommer, så skal du på Langelandsfestivalen og spille, ja. Skanderborgfestivalen og Tivoli og så videre. Så skal det jo være fedt, så skal vi have det sjovt med at spille. Ja, det har vi da også. Du kan da spørge de andre i bandet. Og nu skal du bare tænke dig om, lyt til hvad jeg siger, for det her det er vigtigt. Det er en vigtig lærestreg, at du ved fra nu af, hvor at dertil skal du gå, og ikke længere. Fordi så ved du godt, at når vi næste år skal til Roskilde og til udlandet, så kan det være, at vi fjerner eller sætter tæben lidt længere fra. Eller måske får frie tøjler. Men så må vi se. Lad os se noget fjernsyn. Kom her. Til dig. Det er bare, jeg synes, når du står her i numre, hvor du også synger, så synes jeg bare, at du skal stå her og synge. Så du vil have, at jeg skal, hvis jeg tager mikrofonstativet, eller mig, der skal stå der? Ja, det må du selv om. Bare du ikke kommer længere ud der. Det kunne også have siddet heromme bagved. Nu sidder den helt deroppe. Ja. Her. Der er der trods alt en meters penge, ikke? Frem til helt frem. Og så ser vi næste år. Så kan det være, at vi kommer herop næste år. Så sætter vi krydset der, afhængig af, hvor godt det går her i år. Ikke? Okay. Altså, vi kan godt prøve det, hvis de andre også synes, det er det bedste. Ja, de synes, det er den bedste del.